der fat i ryggen. Hænderne skal op foran panden, og I laver en lang nakke, så ikke kigge for meget frem. Men hagen lidt til brystet. Suger i navne. Løfter så højt op I kan. Op, op, og ligger den over brystet, så vi får et stort bevægeligt udslag i øvelsen. Pust, når I løfter op. Luft ned på vej tilbage. Hvis I skal have lidt mere fokus hernede mellem skulderbladene i den her øvelse, så presser I armene bagud, åbner lidt mere op med armene, pres med bagud. Ja. Og det sidste her. Godt. Nu stopper jeg godt lige fra. Foran jer, hvad jeg ved, det skal lille svare ned gennem ryggen. Så ruller jeg hele vejen.